Yes. Så her har vi vores ER-model, hvor vi for eksempel har vores kunder heroppe i hjørnet. Det er altså vores entiteter, og så har vi alle attributterne hernede, som vi har ment er vigtige at vide. Og det alt sammen, det som er i centrum, det er ordren. Det er det, alt det andet omhandler, fordi ordren altid er det vigtigste her i det her eksempel. Og så har vi en masse primærnøgler, og så har vi også de her fremmednøgler, som ligesom skal forbindes med de andre, hvor vi har brugt de her streger. Og så er der, hvis man bruger det her tilfælde, så har vi altså mange til, den fører ned til mange til en, altså leverandør-ID, fordi der kan være flere leverandører, og så ordre-ID, altså flere forskellige leverandører, som afleverer det her, som leverer det her, og så har vi ordre-ID, hvor at det også er en fremmed nøgle, som ligesom det kan kun være én ordre-ID, så derfor er det mange til én kardinalitet. Ja, og så hvis vi lige bruger et eksempel med kunden der skal man altid vide, hvad fornavnet skal være, efternavnet skal være, fordi at der kan være flere, der har det samme fornavn, så er det også godt at vide efternavn. Så er der adressen, og vi skal have adressen, så man ved, hvor man skal levere varen, og det er inklusive postnummer, by, og så skal man kunne kontakte kunden med et telefonnummer eller en e-mail, der skal være mulighed for begge. Hvis vi så går videre ind på vores database, som vi har lavet, hvis vi lige trykker hvis vi finder vores database, den har vi her. Ja, der har vi ligesom lavet vores database ud fra vores ER-model. Og hvis vi klikker ind på, lad os bare tage IT-medarbejder. Vi tager kunder igen, fordi det var den, vi lige brugte som eksempel før. Og vi trykker Browse Table her. Og så kan vi altså se, at vi har givet 10 eksempler på hver af attributterne, hvor at vi har kundefornavn og kundeefternavn og så videre, som jeg lige har forklaret. Og så har vi givet en masse forskellige tilfældige eksempler her, så man ligesom kan holde styr på, hvilke kunder der er hvad, og hvor man skal aflevere dem. Og så har de også hver især fået et kunde-ID. De har altså fået et nummer hver, fordi at teknisk set kan alle godt, der kan være en person, der har det samme fornavn, efternavn, adresse, postnummer og så videre. Så derfor skal de have et nummer, så man ligesom er sikker på, at man kan kende forskel på det. Ja, så tror jeg, at vi kan vise vores commands her, og der har vi bare lige givet et eksempel på en command. Ja, det er så et eksempel på vores command. Vi kan også lave en anderledes en, der bare hedder find det her, tror jeg. Ja, nu viser Nora altså, hvordan man gør. Ja. Nå, ja, det kan jeg sgu ikke lige huske, så, Ja. så jeg tror bare, vi går videre. Ja, men her, vi havde altså vores ene eksempel, hvor at, vi også tidligere brugte en command, hvor vi fandt ud af, hvor vi søgte på Ø, og så fandt vi de kunder, som havde et Ø i sit efternavn. Og der havde vi altså en kunde, som var med et efternavn med Østergaard. Og med det kan vi altså finde ud af, hvis der er noget, som man kan bruge database til, er, at så kan vi lede i databaserne, og så finde ud af, hvis nu at vi skal vide, af, hvem bor i Horsens. Og så har vi altså dataerne på, hvor mange der bor i Horsens, i stedet for at vi skal lede og grave i det. Så det er altså muligt med de her commands på, hvordan man finder ud af det. Og så til sidst vil vi gerne lige hurtigt kunne forklare, hvad en database er, og hvad man kan bruge den til. Og ja, en database, det er simpelthen en logisk organiseret samling af information i en elektrisk form, hvor man via en brugergrænsefælde kan læse, ændre, indsætte og slette data. Og så databasesystemer anvendes til at opbevare data på en struktureret måde, som man let kan finde. Ja, og det kan for eksempel være alle mulige steder. Hver gang vi laver en transaktion, bare i noget så simpelt som i en butik, så er det altså så i stedet for at man kun bruger kontanter, det er bare et eksempel, så kan man altså bruge sin telefon, og med det så er der en masse databaser. Der er databaser i alle forskellige slags steder i verden, og uden databaser kan man altså ikke forhandle, som man vil kunne ellers. Ja.
Så tror jeg ikke, der var mere at sige omkring databaser, og så vil jeg sige tak for den her video.